I Syrien blev unge kurdiske kvinder smidt ud fra høje bygninger af jihadister. Folk blev overfaldet, og hele bydele drevet på flugt. Masser af fængslede forbrydere fra Daesh blev pludselig sat fri. Og frygten bredte sig, ikke mindst hos landets mange mindretal. Nu er der våbenhvile, og det er godt. Det skal overholdes og respekteres. Men Kobane er stadig under belejring, uden elektricitet, vand, mad eller medicin, midt i en hård vinter. Der fortælles om 100, der bliver syge på grund af forurenet vand. Kære venner, vi må ikke glemme Kobane. Og vi må ikke glemme, at for en varig fred i Syrien, for alle dets borgere, så er det nødvendigt, at Erdogan og Tyrkiet presses til at stoppe med at blande sig. Det bør vi arbejde for, presse på for, samtidig med, at vi klart siger til den syriske regering, at en betingelse for fortsat at få EU-støtte er en reel mindretalsbeskyttelse.